Ej, jeg er her med mine naboer, Philip og Silas. Og jeg i dag så vil jeg spørge dig om nogle spørgsmål. Prøv lige at rykke ind. Så kan jeg også være med. Ja. Første spørgsmål. Hvor bor I henne? Det siger det. På Bombakken. Bombakken hvad? Nummer 19. Okay. Ja, det er rigtigt. Okay, Bombakken nummer 19. Hvad kan I godt lide at spise? Pista. Pizza? Hvad er pizza? Så kan vi også lide at spise. Hvad er pizza? Pizza. Hvad er pizza? Hvad er pizza? Hvad er pizza? Ja, pizza! Ah, Ja. okay. Hvad så med dig, Silas? Hvad kan du lide at spise? Vent. Nej, det er Silas. Pizza. Så kan begge to godt lide at spise Ja. pizza. Okay, næste spørgsmål. Hvad kan I godt lide at lave i jeres fritid? Sådan en i skolen. Nej, sådan for eksempel efterskole og så lave noget med vennerne, når der ikke kommer hjem. Jeg får de venner på besøg. Det gør jeg. Nej, får du aldrig venner på besøg, Philip? Han har ikke nogen. Alle mine venner bor henne i Hillerød. Nå. Hvad så med dig, siger? Hvad kan I så godt lide at lave? Lege og Trampolin. trampolin. Og er der andet end at hoppe på trampolin? Ja. Sidde og spille på computer. Og lege. Okay. Lege med hvad, for eksempel? Lego og så alle mulige andre ting. Ja, det er rigtigt. Okay. Alle mulige ting. Synes I selv, at de er meget diva-agtige? Hvad er diva? Okay, lige meget. Lad os se. Hvad er jeres yndlingsting i hele verden? Vores yndlingsting. I hele verden. At lege sammen med vennerne. Okay. Og lege sammen med vennerne. Okay. Kan I lide skole? Ja. Ja. Okay, fra en skala til 1 til 10. Ja. Først dig, Philip. 1 til 10. Hvor meget kan du så lide i skolen? 1 til 1 til 10. Hvad for et tal? Du må selv vælge. 10. Og hvad med dig? Nu skal du kigge op på kameraet, ellers er der ikke nogen, der gider at se på dig. Er du generet? Nej. Det var virkelig fordi jeg skulle sige. Hvad var det nu, du sagde? Så skala til 1 til 10. Hvor meget kan du så lide i skolen? 10. 10. Okay. Hvad er det dog, du laver, Philip? Du skal jo lege derpå. Philip? Ellers er der ingen, der gider at kigge på dig. Kan I godt lide at spise? Nå. Ja. Okay. J.A. Okay, kan I godt lide at gå i svømmehallen? Ja. Det gør vi næsten aldrig. Gør I det næsten aldrig? Stadig kan jeg godt Det er lide. kun én gang om året. Nej. Det tror jeg Om nu. måneden. Okay, kan I godt lide at gå på stranden? Det gør vi aldrig. Og jo. Det er kun... Det, Øjeblik, vent lidt, der sidder en flue på kameraet. Så er der en flue der med. Nej, den var så ikke med, men der sad bare en flue på det. Gider ikke den her flue jeg kan også lide... Nej, med Nikolaj, fordi han er verdens sødeste nabo. Ja, nu ved jeg så det er rigtig navn. Ja.
Men Og han er ved at få skæg ja, på. ja, det tror jeg nok godt, at de kan se. Når det er, jeg sidder og laver en video. Men det ved jeg nu ikke. Ja, men hvad er jeres mest... Eller... Hold nu op, okay? Du skal være fokuseret hele tiden, ligesom mig. Kan I nogle gode jokes? Ja. Må jeg høre? Ikke på dem. Nej. Jeg tror nok, du skal rykke lidt tilbage igen. Man kan ikke se så meget af det. Nej. Så gør man bare lige sådan her. Jeg kender ikke nogle gode jokes. Det gør jeg faktisk heller ikke. Heller ikke mig. Eller jo, hvordan dræber man 2 elefanter med et skud? Lad nu være med at pille ved alting, Philip. Vil I høre? Hvordan kan man dræbe 2 elefanter med et skud? Ja, ja. Ja. Man skyder den ene i røven, så den anden dør af grin. Det var ikke... Er det sjovt? Hvad er jeres yndlingsfag i skolen? Matematik. Og? Dansk. Okay. Hvad for et fag hader I allermest? Dansk. Matematik. Har I andre fag? Hvor mange fag har I? Matematik. Dansk. Madkundskab. Hjemmekundskab. Okay, er du god til hjemmekundskab? Er det sjovt? Engelsk. Har du engelsk? Ja. Kan du noget engelsk? Kom, nu må jeg høre. Hvor god er det? Til... Ja. Må jeg høre? 12, tror jeg. Må jeg høre? Godt så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, hvad så med dig, Silas? Hvor mange fag har du? Dansk, matematik, billedkunst. Nå, ja, det har jeg jo også. Jeg har også billedkunst. Og så har jeg Musik og naturteknik har jeg. musik og idræt har jeg også. Og naturteknik. Hvem er jeres yndlingslærer? Kry. Lene. Okay. Lad os så se. Hvad vil I gerne være, når I bliver store? Jeg vil gerne arbejde på en café. Så men hvad vil du gerne være på caféen? Altså vil du være bartender, eller vil du være en, der tager imod bestilling eller sådan noget? Eller vil du være en ham, der laver kaffen eller sådan noget? Jeg tror nu mest, det har jeg fundet ud af. Hvad vil du så rigtig gerne være, når du bliver stor? Brandmand. En brandmand? Okay. Nå. Fordi når man er brandmand, så handler det om liv. Ja, det er det. Ja. Hvad er jeres yndlingsdyr? Det ved jeg. Hvad? En hund. Okay, hvad med dig? Hund. Okay. Og en kat. Nej, man kan kun vælge et. Så er det en hund. Okay. Hund. Okay. Lad nu være med at lægge op i verden, okay? Nå, lad os se. Hvad er jeres yndlingsmorgenmad? Hvad kan I godt lide at spise til morgen? Det ved jeg. Boller. Hvad fanden er det, du laver? En boller. Okay. Og faktisk kan jeg nogle gange få jeg også havregryn til morgenmad. Ja. Hvor mange år er I? 7. 10. Okay. Og din tur. 11. Og han er 13. Det har jeg sagt før. Mange gange. Lad os se, hvad er der ellers? Hvad er jeres yndlingscomputerspil? Så skal det... Kom nu. Fangsimulator. Har du prøvet det? Ja, jeg har det selv. Er det sjovt? Ja. Og det er slet ikke kedeligt? Mm-mm. Kan du fortælle os, hvad det er, det handler om?
Ja, kan det? Ja, kom nu. Prøv nu. Lad nu være. Man skal plante hæge. I skal lade være. Man skal holde øje med marker. Og man skal... Lad nu være. Jeg mener det, okay? Stop. Og man skal til køre traktor. Og hvordan... Og man kan også få brandbiler med. Okay, hvad er dit yndlingsspil, Silas? Minecraft. Det er også mit. Nej, du kan kun vælge et. Okay, så tager jeg Minecraft. Okay, Silas, kan du fortælle dem, hvad det er Minecraft handler om, for dem, der ikke har spillet det? Man kan alt muligt, som på mods og... Hvad gør de der mods? Det man kan få alle mulige forskellige mods. Kan du nævne nogen, hvad det er, de gør, hvordan det er? Nej, det kan jeg ikke. Kan du nævne et mod? Det kan jeg. Okay, kan du nævne et mod, som gør et eller andet rigtig sejt? Pokémon. Okay. Man kan fange Pokémon med Pokéball, og man kan kæmpe mod en anden træner. Og man kan få udviklet Pokémonerne. Og hvad så det Og man kan selv lave sin egen Pokémon. Nå, og hvad er så det hvad er det så, der er aller sejeste ved Minecraft? At bygge en hel by. Ja. Okay. Hvad er jeres yndlings udendøraktivitet? Det bliver lidt svært. Og hoppe på trampoliner og lege med Bella. Og hvem er Bella? Vores hund. Okay. Ja. Jeg tror nok, vi har stillet nok spørgsmål til det. Ja. Hvor mange hun er kommet til at lide Lige. videoen. Det ved jeg ikke. Det kan vi jo prøve at finde ud af.